Jeg ved ikke, om der er nogen af dem deroppe, der har det. Det er faktisk lidt pas på. Men så er det vil sige, angriber og offensiv midt, kan han spille lige. Ja, det er det. Sikkert også spille lige. Det er det, han siger. Hvor får jeg det? Det gør det. Det gør det. Hold på. Det er lige en overtrækstrøk. Godt, det tænker folk. Det er offensiv midt og angriber. Det er det, du spiller mest, eller hvad? Du kan også spille kant. Du er ikke venstre ben, vel? Du er... Næsten. Ja, god, jeg kan jeg godt lide. Træner siger, at de spiller med en direkte over direkte fra. Så okay. Det kører vi med. Fint. Jeg giver lige bestemt. Ja. Nej, det står ikke i reglerne. Nej, jeg fatter det. Hvad er det? Jamen, hvis det er... Jeg skal nok fortælle jer, hvis det er indirekte, så vil det sige, så skal bolden røres, før du må sparke på mål. Direkte, det betyder direkte. Indirekte, så skal det spilles det ind, før du må afslutte. Jo, hvis det er direkte, men hvis det er indirekte, så skal du røres. Du skal nok roligt. Det... Jeg kunne have brugt i første minutter af kampen, men det var virkelig. Det var grængeligt. Skubbe! Ja, lille skubbe, lille tjern! Sådan! Kom! Kom, sæt i gang! Sæt i gang! Kom, kig på dommeren! Kom på plads, kom på plads, kom på plads! Lige snakket om det! Det er vildt, mand! Okay. Bare kom herop. Kom nu, Victor! Kom! Kom! Victor! Sådan, Victor! Kom! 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 Bare vente, Krav. Vente, Krav. Jeg er i gang. Kom da, en Krav. Og gør det selv. Kom nu. Kom nu, Victor. Daniel, når vi får ham skubbet frem her, ikke også, så får vi den her. Ja, ja, det ved jeg godt, men før. Rigtigt flik. Husk, du skal have en af Jensen. Jensen, kom nu, ikke? Afsted af ham, kom. Krav, slippe og skubbe. Hold da frem. Kom nu, vi skal snakke, gutter. Helt ud på krigsdrejen, Victor. Harun! Harun! Videre! Ja. Det gør vi også. Han havde det allerede, da vi trænede, eller var han der? Ja. Gik bolden, Victor! Gik du bold! Gik bolden! Sådan, Victor! Harun! Op med humøret! Ja. Han er der næste gang, Harun! Det er for dækket!
på, Mikkel. Mathias, I skal snakke lidt bedre sammen, I løber for tæt på hinanden. Ja. Kom nu. Spil nu. Igen. Kom nu frem, Jensen. Godt. Rolig. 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 Kom igen. Kom. Afslut for satan. Det er dig, Victor. Det er dig, Victor. Skær mig rigtigt. Skær mig rigtigt. Snakke! Kristoffer, snakke, godt? Ja. Den kunne du have taget, nemlig. Flot spil! Jeg er stadig, Victor. Luk, luk,
Daniel, pas du på med de armbånd?
igen, Daniel. Kom, få lov, position igen i spæge. Nå, de siger det. Jo, jeg ikke. Viggo, han vil gerne have den på kanten. I kan godt begynde så småt og holde jer lidt varme. Det er godt, gutter. Så, ej. Mathias! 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 Vi skal have den clearet ordentligt, ikke også? Kom igen! Jensen! Jensen, det er ellers fint dernede! Det går! Havn, kom, du får lige 10 minutter. Dreisig, kom. Du kører lige op, du prøver lige at køre en angriber. Okay? Prøv at høre, hvor det er flot, og det har intet at gøre med, at du måske ikke går det sted, for at lige komme ud og få lidt luft, og så kommer jeg ind igen. Rigtig flot og dejligt at se, du går og suger på dig selv. Ja. Godt. Victor, 13. Godt, Kiel der. Kom, find hver sin. Orienterer jeg lidt, gutter? Daniel, kald på den næste gang! Ah, det er jo dumt.
Det var dumt. Årslev! Årslev! De der arme der, de skal ned. Ja. Daniel! Hvis du er helt fri på et indkast, så kalder du jo bare på bolden jo. Daniel, så skal du trække ned. Kom nu. Hvad skal vi have den her? Flot. Kør den nu rundt. Kør den nu rundt. Jensen. Kør den nu rundt, vi sagde for, ven. Det er det, vi træner. Hvad har du til halvleg, dommer? En i løbet, og en, der kommer bagpå. Kom! Kom. Det er fint, der er hjørne. Ja, fint. Keeper, ham deroppe, han er lige meget. Kom nu. Fille. Så kører ned af. Bevægelse midt på. Ja, det er fornuftigt. Mere bevægelse, krav. Næste. Bare kom. Videre, Mikkel. Kom ud, Ikke. Hey! Forsvar! Vi skal jo skubbe frem, gutter! Jamen, I skal bare snakke! Det er lige meget, hvem der gør det! I er bare to, der bakker! Hvad er der, Kraus? 5 minutter. Ja, ja, der er pause om 5 minutter. Hvor meget er der til halvleg, dommer? 7. Ja, det er fint, så. Sådan, godt. Fint, Victor. Skal man rigtigt.
til dig, Krav. Pas på her, Victor! Victor! Elveren! Daniel! Mathias. Kom nu, gutter! Hæng, hæng, hæng på, Daniel! Flot! Hvad?
kommer. Ja, ja, det er fint, det er fint, det er fint. Og god tid, drenge, ikke også? Lad dem komme på plads, drenge. Helt igennem, Mikkel! Helt igennem! Godt, Kielberg! Kom nu videre, Kielberg! Og mød den! Mød den! Mød den! Ikke vente! Kom nu! Kom! Hjælp ham nu! Godt, Victor! Thomas, Men prøv at høre, vi har styr på det. Rolig. Kom. Thank you.
nu er det uden indirekte. Keeper! Keeper! Fortsætter, gutter! Kom, kom, kom! Ja, det er okay. Kom, skubbe lidt rigtigt og mærke, som er rigtigt i Jensen. Ja, men det er faktisk et skildvær, vi skal have herover, ikke også? Hvad skal vi lige snakke? Bare kom, bare kom! Nej, det er dig! Emma! Det er dig, den har du givet. Eller fint. Kom nu videre, der er ikke Daniel, Daniel, du behøver ikke at sparke den langt. Vel? Det er ret simpelt jo. Så falder du lidt i kibet en lille smule. Kom igen, Maja. Kom igen, Maja. Kom på plads. Vi står tre mand uden, og vi dækker en, gutter. Daniel, det er klasse! Og lad den ligge, Daniel, lad den ligge! Rigtigt! Han kan ikke kaste så langt, jo! Ja, der skal noget mere bevægelse! Kom nu ind og hjælp ham! Kom nu videre! Det er nok nyt, det er nye regler, de har fået. Jamen, jeg tror dig, den kan tage så meget. Kom igen, det er fodbold! Ja. Jeg har ikke prøvet at få et gule kort endnu som træner. Det mangler jeg at få talt min møde om, så det kan være, at det starter på 10. Lige på den front, der troede jeg, at du er født med regnskab. Det har jeg lært, men jeg har fået mange i min fodbold. Kom! Kom. Kig på bolden! Ja, vi kan simple! Sådan! Kom. Hey, slap af derinde på midten! Kom! Kom nu! Kig
Er du klar igen, Grav? Okay. Ja, den er der! Gå, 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 gå! Daniel! Kom. Ej, det er for nemt. Kom! Sådan! Ja, så yes! Så vend det!
Vent. Nej, frispark! Danny, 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 Dan
bare lille rykker. Hey! Kom nu videre. Ja. Nej, nej, flik fremad, fremad. Det er armene nede, når vi spiller det nu. Ja. Hvad nu? Ah, hvor er hun fanden? Nej, hvad er hun spændt? Altså, kom nu lidt! Hvor kæft, det er skidt, mand. Videre, Christoffer, videre. Videre, kom igen, Christoffer. Christoffer, Christoffer. Gustav, finder du lige noget energi? Prøv at høre, det er lige meget. Det er dømt. Tid, og så står der selv at bruge kroppen 5 minutter. Stopper. Gutter, vi er ikke bagud. Kom nu.
Følg med på, jeg står og skæver mig. Hjælp ham, der er drejsing med!
Og rolig, gutter, rolig! Rolig, gutter! Kom så, drej. Den går ind, den går ind. Vend om! Jeg er helt tør her, og det er noget, så jeg gør. Hele vejen! Vend nu op! Kom lige en gang, Mikkel. Kom lige en gang. Jens, ah, jeg spiller. Du spiller lige venstre kant. Og prøv lige, hvor fanden er han henne? Nå, han er derude. Nå, lige, jeg venter lige. Bare kør videre. Bare kør videre. Jeg venter lige her. Han kommer, Mikkel. Kommer, Mikkel. Kom. Spille, spille. Sådan, spille igen. Sådan. Kom igen, Mikkel. Kom nu med den, mand! Rigtig! Nej, det er min! Jo, det er fint! Mikkel! Det er flot spil! Harun, der kan ud også! 10 minutter stille af! 10 minutter stille af! Pas på bagved dig, Simonsen! Den har du! Spil! Spil! Bare kom med, Mikkel! Bare kom med! Bare kom med! Det skal nok komme dig i baggrunden! Fortsæt, Mikkel! Fortsæt! Ja, ja! Ja!
at have den, eller hvad, Thomas? Nej. Skal vi give ham? Harvund! Nej, jeg tror, han gør det selv. Han gør det selv. Men så skal han også. Det skal han bare. Så er skøret ind. Kom for Harvund! Harvund! Igen! Dommer, bytter lige! Daniel! Kom lige! Gå lige hen, Jensen, bagerst mand! Vi er klar, dommer! Dommer! Jeg er klar, hvis jeg... Kildberg. Dommer! Dommer! Vi også skal lige bytte! Bytter lige! Dommer! Bytter lige mere! Rav! Dreisig! Kom lige! Kom! Dreisig! Kom! Kom! Dreisig! Kom! Defensiv. Offensiv. Kom til midten. Ja, og defensiv midt. Kom ind i muren! Ind i muren! Smuk. En ud, og så en lille hjælper. Det er muligt for dig med det halvtræk, når vi laver fire spil, du må spille landgriber. Og så møder vi navn, kom. Yes. Ja, var det godt, vi gør. Ja, kom igen, videre, videre, Bli.
hvor ligger dem derhenne? Sønderborg. Det er nede ved grænsen. Det er helt nede ved Tyskland. Kom lige hen, drenge. Hvad sætter? Nej, fik du skudt i mål? Hva? Ja, helt nu. Du var heldig, det blev lov til at sparke om, hva? 20 minutter fra Tyskland. Drenge, prøv at høre her. Hvor er jeg stolt af jer? Hvor er jeg stolt af jer? Hva? Jeg fik et gult kort, Claus.